Forestil dig, at der sidder tre frøer på et åkandeblad solskinsmorgen på Susåen. Så beslutter de to af frøerne sig for at hoppe i vandet. Hvor mange frøer er der så tilbage på åkandebladet? Mit svar det er, at der er tre tilbage, for de besluttede kun at hoppe i vandet. Og der er altså en forskel på en beslutning og på en handling. De fleste organisationer er ret dygtige til at beslutte, men der er ikke ret mange, som er knivskarpe executors. I det her kursus, der giver jeg dig en model, som er helt klar med, hvilke knapper du kan dreje på, så du får mere handlekraft frem i dit lederskab og i dit team. Jeg arbejder til daglig som managementkonsulent og strategikonsulent i store organisationer. Og der kan jeg tydeligt se, at det de ikke mangler, det er jo strategier. De ved jo godt, hvad der skal til. Det de mangler, det er handlekraft til at eksekvere deres strategier.